SønderjyskE keeper har det sjovt igen på fodboldbanen. 13:35. Vejle træner. Danske fodboldspillere mangler sult. 13:10. Van der Vaart om Ibrahimovic. Han troede med at brække min ben. 12:56. Optakt. Op. Randers FC. 12:38. Michael Gravgaard er færdig i Randers FC. 12:16. Skor fremragende odds på suveræne FC Barcelona. 12:13. Mutak kåret til månedens spiller. Se Larsen overrække ham prisen. 12:10. Godt nyt for SønderjyskE. Profiler kan være tilbage mod Lyngby. 12:06. Leder. DBU's utroværdige bortforklaring. 11:42. Rasmus Falk. Det begynder alene noget. 11:39. Bayern München forlænger med Joshua Kimmich. 11:16. Brøndby anfører afviser dansk All-Star kamp. 11:14. Optak Hobro IK. Silkeborg IF. 10:54. Ny streamingtjeneste med topsport rykker ind i Danmark. 10:40. Kent Nielsen. Meget vigtigt for OB's selvforståelse at nå top 6. 10:18. AC Horsens præsenterer millionoverskud. 10:13. Vind lækkert smart TV. Deltag i konkurrencen nu. 9:57. Superliga-legenden HH som træner, som er startet i en ny klasse. 9:56. Spilforslag til Premier League. Tottenham jagter genoprejsning. 9:49. Optakt FC Nordsjælland. FC Midtjylland. 9:35. Rykker søger forbedringer. Jeg vil gerne lave flere mål. 9:14. Brøndby vil gerne forlænge, men Pukki afventer andre muligheder. 8:56. Kun en sejr tæller for Bøjelsen før Helsingør-kamp. 8:56. Auf-profil. Bundu slår modstanderne ihjel. 8:51. Dagens dobbelt. Vi tror, der kommer en del mål i Rom. 8:11. Fredagens rygte børs. United med det hente spørgstue. 7:54. Dortmund boss efter nederlag. Uacceptabelt. 7:31. Højdepunkter. Salzburg 2000 på Dortmund. 6:59. Gattuso. Vi spillede ikke som et hold. 6:42. Wenger efter sejr. Lige hvad vi havde brug for. 6:22. Yusuf Poulsen og Leipzig henter Smalls sejr mod Zenit. 0:08:03. Julsgaard. Hårdt arbejde for hinanden er nøglen til sejr mod OB. 0:08:03. Torsdagens rygtebørs. Juventus vil have Marshall. 0:08:03. Atletico sætter Lokomotiv på plads. Ude sejre til Lyon og Salzburg. 0:08:03. Arsenal tæt på kvartfinalen efter 2-0. Sejr ude mod Milan. 0:08:03. Barca træner. Forskellen på kvinden og herre fodbold helt mindre. 0:08:03. Video. 7000 sang fra Astori ved Fiorentina kaptajnens begravelse. 0:08:03. Blok. 5 Superliga trænere, der gør deres hold bedre. 0:08:03. Allardyce vil have ny kontrakt i Everton. 0:08:03. Optakt AC Horsens Brøndby IF. 0:08:03. Hvilken klub vinder Nordic Bet Ligaen? 0:08:03. Overblik. Her venter dramaerne inden slutspillet. 0:08:03. Auftrup udtaget. Blumen kan få debut. Kanstrup vender tilbage. 0:08:03. Brøndby får en fysisk kamp. En svær liga i år. 0:08:03. Fokuseret Mars. City er fortiden nu. 0:08:03. Superliga spørgsmål. Hvem bliver spillet skakmat? 0:08:03. Rafael Van der Vaart. Jeg kunne have vundet Ballon d'Or. 0:08:03. Optakt FC København. FC Helsingør. 0:08:03. Video. Her er de tre største salgsemner i Brøndby IF. 0:08:03. Optrop uden tre skadede spillere og med tvivlsom trio. 0:08:03. Fredericia er tæt på at have ny træner på plads. 0:08:03. Hans Henrik Andreasen ny assistent i FC Sydvest. 0:08:03. Bayern München træner bekræfter Malcolm interesse. 0:08:03. Mil Christian Pedersen vil væk fra Union Berlin. 0:08:03. Fransk avis. PSG skal mødes med Antonio Conte igen i næste uge. 0:08:03. Tusindvis mødte op til dag i DR Stories begravelse. 0:08:03. Barcelona-direktør håber Messis frikøbsklausul er høj nok. 0:08:03. Og Apoveta på vej til ny klub. 0:08:03. Silkeborg IF's stortalent ikke fristet af andre klubber. 0:08:03. David Nielsen. Vi har taget hul på sommerens transfervindue. 0:08:03. Allan Kuhn. Er FC København på rette vej? 0:08:03. Silkeborg IF forlænger med stort offensivtalent. 0:08:03. Spilforslag til Superligaen. Traditionsklubber jagter pligtsejre. 0:08:03. 9 Premier League flops som nu øver andre ligaer rundt. 0:08:03. Camille Vilse. Brøndby vil ikke sælge mig. 0:08:03. Nedrykningstroet HSV fyrer direktøren og sportschefen. 0:08:03. Stefan Andersen vil spille fast i FC København. 0:08:03. Spilforslag til Europa League. Giftig franskmand hjælper favoritter. 0:08:03. 3.
Tierney-briller. Spurs mangler altid lige det sidste. 08-03. Danmarks VM-modstander Australien skifter træner efter slutrunden. 08-03. Guardiola. Anden halvleg var virkelig, virkelig dårlig. 08-03. Eriksen efter CL-exit. Det er en kæmpe skuffelse. 08-03. Optakt Sønderjyske. Lyngby BK. 08-03. Firmino lige glad med CL-lodtrækning. Vi kan slå al. 08-03. Teemu Pukis agent står i en god situation. 08-03. Heldøren. Engelske hold er svage defensivt. 08-03. Stolt Pochettino skuffet over de mange brændte chancer. 08-03. Allegri. Vi fortjener at gå videre. 08-03. Dagens spilleforslag. Arsenal risikerer historisk nederlag. 08-03. Uinspireret City-hold slået af FC Basel. 07-03. Kyniske Juventus sendte Tottenham ud i mørket. 0